Lige nu synes jeg, han er den allerstørste vendenkåb i hele verden. Og det er bare ved at brække mig over. Altså, fordi han har sagt nogle dårlige ting om mig, og nu har han lavet det om. Nu synes han bare, at jeg er stor. Ja, fordi nu har du reddet hans lille kæreste, og det kan jeg kaste op over. Jeg kan godt blive vildt irriteret over sådan nogle udtalelser om, at jeg er svag, og altså sådan noget med, at psykisk, og at jeg ikke burde være blevet lukket ind i det her hus og sådan noget. Jeg bryder mig ikke om, at folk de drager sådan nogle konklusioner, uden egentlig at vide, hvad de snakker om, og det føler jeg ikke, at Lando han gør, fordi han kender mig ikke. Men jeg ved godt, at Lando ikke synes om mig, uden at han har fortalt mig det. Nu har jeg lagt øre til så meget lort fra hans side. Og nu sidder han her og får tårer i øjnene og synes, du er helt fantastisk. Og hvor er det stærkt, når han mener, og han har udtrykt det så mange gange, at du er ude af balance og ikke psykisk stærk og så svag og så lille pige. Mm-hmm. Og nu sidder han og synes, du er det stærkeste menneske i hele verden. Ved du hvad, så kan han bare rende mig så meget. Og jeg er træt af vendekåber. Jeg er træt af folk, som udgiver sig for alt muligt. Og det har jeg bare fået nok af. Jeg er træt af at gå og se på Clara og Lando gå og flirte for sygt og hele tiden holde hemmeligt, at de flirter. Altså, det er jo tudende åbenlyst. Hvorfor står de ikke bare frem og siger det, som det er? Altså, i stedet for at rende rundt og hele tiden og sige, at det ikke er noget. Altså, fordi jeg synes, det virker som om, at det er meget mere, end hvad de siger, når de er på live-tv. Altså, hvorfor fanden kan folk ikke være ærlige herinde? Hvorfor fanden går du så ikke ind og spørger Lando, om han gider komme herind nu og så sige det til ham? Det kan jeg godt sige dig, du. Fordi lige nu, hvis jeg spørger ham om det, så knaller jeg fuldstændig ud, og så kan jeg ikke få noget fornuftigt sagt. Og ved du hvad, egentlig lige nu, ikke? Så er jeg også bare ligeglad. Det kan jeg da godt forstå, at hun ikke gider at sidde og høre på alt det, han har siddet og sagt. For så erfarer, at han så lige pludselig står og stryger mig med hårene. Jeg ved sgu da godt, at han ikke er ægte over for mig. Men jeg har det bare sådan, vil du være så sol der i dit spejl, Lando? Men hvis det nu var, så er det da ikke sikkert, at jeg ville skåne min superglorie i bytte for ham. Skulle da ikke i bytte for en mand, som jeg ved går og bagtaler mig og sutter mig i røven bagefter, og skulle da slet ikke for en mand, jeg ved står pisse falsk over for mig, hver gang han har øjenkontakt med mig. Hvorfor skulle jeg skåne det? Hej, Musse. Hej. Det kan også være en flue på væggen derinde. Skal vi prøve at sætte os på væggen derovre? Og nu her, fordi hans lille kæreste bliver reddet, så står han med tårer i øjnene og synes, at lige pludselig er Franciska bare den mest stærke kvinde. Og det er så super fantastisk. Og da man så har sagt det, så siger jeg, at du skal ikke betegne mig, lad lige være med en anden gang at betegne mig som hans lille kæreste. Og så stak jeg åbenbart hul på en byld, fordi det har åbenbart generet Jill, de der ting, der har ligget i luften, og de der jokes, der har været, og kommentarer og blikke og ting og sager. Men han har da ikke givet udtryk over for mig, at han synes, at jeg er psykisk svag, og han har kun sagt til andre. Det siger han ellers. Nå, men det har han altså ikke. Jeg snakket med Franciska. Han har jo ikke snakket med mig om nogen som helst ting, den lille mand. Det er jeg sikker på, at han ikke har gjort, fordi det har han ikke haft lyst til. Hvorfor fanden står I ikke bare ved, at så er der et eller andet? Og hvis ikke der er et eller andet fra din side, så kom ham for helvede af. Han regner med noget, når han kommer ud. Det lyser ud af den mand. Ja, men så tager vi da bare den også. Det er helt i orden, Jill. Ja, kom med den. Må jeg høre, hvad du har. Jamen, det var bare det. Hvorfor bliver I hele tiden ved med at gå fuldstændig i denial? Jamen, det er da ikke, det har ikke noget at gøre med, altså, denial. Jeg siger ja, jeg flørter med Lando. Hvad mere må du have, jeg skal gøre? Jeg har jo også sagt, du skal at der ikke er gøre ikke noget mere, Clara. Jamen, Jill, jeg føler bare, du angriber mig helt vildt nu. Jeg tror ikke helt ærligt, at Clara er 100% ærlig. Men måske er der også bare nogle ting, hun ikke lige vil se i øjnene. Måske er der bare en lille bitte ting, som hun ikke indrømmer. Lando har en kæreste, ja, som han er halvvejs på vej til ikke at have mere, sådan som jeg forstår det, som han i hvert fald snakker om herinde. Fint nok. Så flirter vi med hinanden. Det har jeg på intet tidspunkt lagt skjul på. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor. Jeg føler lidt, at jeg sidder skoleret lige nu hos mine forældre. Hvad har du tænkt dig, Clara? Du leger med den her mand. Jeg er ligeglad, at du laver ja, jeg siger, jeg flirter. Jeg siger bare, og det siger jeg også til ham. Men hvad jeg har forstået, så er de også forlovet. Ja. Og det er derfor, at han også sidder og siger, hvad er det egentlig, du laver, Lando, og du med Clara, når du egentlig er forlovet med en anden pige? Så vidt jeg er indforstået, så har Lando en kæreste udenfor, som de ikke rigtig kan få til at fungere, at hun bor i Brasilien, og han bor her, og det skal jeg heller ikke blande mig i. Men jeg kan jo godt se, at han godt kan lide mig, og det synes jeg synes han er røvsjov, og jeg synes, han er rigtig, altså han er omsorgsfuld på mange måder.
Og det er rart for mig, at han er her. Og det er jo klart, at han bliver nødt til at gøre det her i sjove ting. Og blik, og bolle, dej, og lut, og blader, og pis, og sådan noget. Fordi så ved alle, hvor er det sjovt. Men han mener jo alt det, han gør. Og når du så responderer, så bliver jeg bare sådan helt... kan I så ikke bare kysse og få det overstået? Gå ned i legehuset og knald eller et eller andet. Gør et eller andet. Og få det dog for helvede overstået. I bund og grund er det jo ikke min opgave at fortælle sådan nogle ting. Men jeg havde det bare sådan i dag. Der skulle jeg bare kaste op. Jeg gider ikke at lægge skub på, jeg synes, at Orlando er røvfucking morsom. Og hvis han ligger mere i det her, så må den ligge på ham. Vi siger det som det er. Vi flirter. Han siger ja, og han har hende den forlovet og nø. Så må han sige noget andet til mig. Den skal ikke ligge på mig. Ja, men hvorfor skulle han sige noget andet til dig, Clara? Det gider jeg. Nå, jamen, du kan også lade være. Men jeg har ikke lyst til at lade være. Vi siger til hinanden, vi flirter med hinanden. Men så kommer den også til at ligge på dig, fordi så vil du også gerne. Ja, jeg vil gerne flirte med ham. Hvis det generer Jill, at der er de der ting, så må jeg selvfølgelig prøve at bare lægge en total dæmper på det, for det skal selvfølgelig ikke genere hende, at vi går rundt og synes, at det er enormt morsomt at blinke til hinanden. Og så han siger jo mange ting mellem linjerne, Clara. Han siger mange ting, han sender så mange signaler, og du skal ikke bilde mig ind, fordi jeg er 2 år ældre end dig, at jeg opfanger dem bedre, end du gør. Nej, du skal da ikke være i tvivl om, ja, men så skal man også passe på, hvordan man udtrykker det herinde. Du skal da ikke være i tvivl om, at jeg udmærket godt er klar over, hvis manden, at der ikke var kamera på, så ved jeg godt, hvad han havde lyst til. Ja, okay. Men derfra og så til at sige, at han er forelsket i mig, eller han vil... Altså... siger heller ikke. Jeg siger bare, at der er bare mere i det, end hvad der lige bliver lagt op til en stående joke. Jeg gider bare ikke være uvenner med nogen mand. Hende skal jeg ikke i kløerne på. Nej. Det skal jeg heller ikke. Derfor kan man godt have det skægt og sjovt, ikke? Hver eneste gang, der flyver en flirtende bemærkning hen over bordet fra Orlando til Clara, så kigger han på mig for at blive bekræftet i, var det ikke bare helt vildt sjovt, eller fangede du den, Jill, og så du lige den der fik jeg lige små tyk på. Og jeg har det bare sådan lidt, jamen kan I ikke bare sige, at I elsker hinanden og blive gift og få børn, altså så kan vi få det her overstået. Så nej, altså vi nåede jo ikke frem til noget andet, end at jeg skulle bare lige have luft. Men Jill, bare lige, jeg skal nok være mere opmærksom på det fra nu af, for det skal selvfølgelig ikke være en belastning for jer, at jeg synes, det er morsomt. Jamen, det skal det jo ikke. Ja, det tror jeg nok ikke kan undgås, Clara, fordi det er fra vi står op til vi går i seng. Kan vi ikke bare hygge os ind til på mandag, eller til vi bliver nakket? Det kan vi nemlig nu, ikke? For nu skal der ske et eller andet sikkert, at vi skal ikke nominere. Jeg siger, jeg er sgu også bare bekymret for dig, ikke? Altså, fordi